Er vi i gang? Nå, for fanden da. Nå ja, hej til vores kanal. Vi vil gerne starte en ny kanal op, som I kan se. Det er vores første video, det her. Når jeg har set den, så har vi lagt den ud. Selvfølgelig. Den hedder Eurogaming Q. Ja, Q, det var fordi, vi skulle skrive det fulde navn, og vi kunne ikke lide, vi skulle faktisk have DK, synes jeg. Og det kan vi måske ændre, men det, ja. Indtil videre er vi Eurogaming Q. Jeg har nattøj på. Det er afslappende, selvfølgelig er det. Og ja, så vil vi gerne lave alt muligt på den kanal her. Så vi laver noget sådan, hvad I nu synes, vi skal lave. I kan sende os udfordringer. Vi laver alt muligt. Vi filmer Minecraft. Og hvis I kan høre noget, så bare en computer. Marco Højs, ja, han kan godt lide at rappe. Nå, men ja, det er vores første video. I har set den, vi har lagt den ud, det ved I godt. Når jeg har set den, så har vi lagt den ud. Wow. Men altså, ja. Mit navn er Oliver Keboi, og min kameramand, og han gider ikke lige filmes. Han vil hellere være filmer. Han hedder Jonathan Akker. Ja, det gør ikke noget, vi fik det ud. Men ja, og undskyld virkelig har nogle intro, det får vi ordnet. Og vi får også baggrunde, det er ordnet her i løbet af tiden. Og ja, og så, ja, hvad skal vi ellers lave? Så laver vi sådan noget, ja, men hej.